Vi skal dobbelt heal, zonen den kommer. Ja. Kast den der boble der. Kast boblen, kast boblen, kast boblen, kast boblen. Der, kast den. Og så få heal op. Heal for satan. Næste stik. Ej, de sidder bare og venter, mand. Ej, de tog det. Stor shockwave, stor shockwave, stor shockwave. Lige om lidt. Den anden, han kommer ned til dig. Løb. Chok. Ja. Jeg sparer ned bagved til træerne der. Pas på ham. Der er en solo med et eller andet sted. Op på bakken, og så skyd på dem. Third party. Det skal være nu, mens de fighter. Bare om til dem at skyde. Det er den sidste du. De må ikke nå, de healer. Ja. Nice, Kenneth. Den sidste, han står bag dig. Venstre. Ja. Nice. Du har ham. Nice!